hvad nu? Så hvad nu? Så hvad nu? Så hvad nu? Håber at du kalder for det er jeg springer nu. Håber at du er der når det er jeg folder ud, ja. Så hvad nu? Så hvad nu? Så hvad nu? Så hvad nu? Håber at du kalder for det er jeg springer nu. Håber at du er der når det er jeg folder ud, ja. For industrien tænker ikke på hvad de kunne få. Kun var man netop på en strandvej sydpå. Nu er det mig, der skal ud og hænge lidt tør for det. Nu er det mig, nu er det mig, nu er det mig. For industrien tænker kun på falsk nostalgi. Det æder vi op, fordi det kan vi lige. Nu er det mig, der skal ud og hænge lidt tør for det. Nu er det mig, nu er det mig, nu er det mig. Hvad skal jeg selv sige? Alene tænker hovedet kun uheldig, ja. Må det tilfældigt, for dansen tænder hænder, det er nødvendigt. Hvor skal du hen, pige? Kan du vende om igen? Du gør mig lykkelig, ja. Men du er i industrien, så du tager ikke telefonen, når jeg ringer til dig, ja. For jeg maler billedet. Så hvad gør vi med det? For de spiller spillet, og vi kan ikke stå stille. Jeg tror jeg maler billedet. Så hvad gør vi med det? For de spiller spillet, og vi kan ikke stå stille. Nej, vi kan ikke stå stille. For industrien tænker ikke på hvad